Mit navn det er Leif Sørensen, jeg er naturvejleder og leder af stedet her. Ja. Fedt, fedt, fedt. Kæmpe sjældenhed. Besøger I sig efteråret, så vil jeg selvfølgelig anbefale jer klart at vælge en svampetur. Der er nemlig det spiselige, der er det sjældne, der er noget, man kan dø af, sådan noget, og det gør noget ved børnene. Se lige den her. Et flot eksemplar af punktstokket indorørhat. En rigtig dejlig svamp at have med at gøre. Der sker noget. Se lige, hvor hurtigt den farver blå her. Enten over bol, over trankær, som vi kan tage med ud og sidde et eller andet sted i skovbunden, eller I kan få dem med ind i vores veludstyr i køkken derinde op og prøve selv at tilbringe dem. Og se lige her. Det har jo været en god dag i dag. Det er ikke hver dag, vi finder så mange, som vi gør her. Men en helt kurvfuld, se sådan en som den her. Der kan man faktisk lige frem vende den om, og så kan man se, at den kan spises. Og til glæde for kokken, så har den også skrevet selv, hvor mange gram der er på den.